Min fødsel, den var ikke super lang. Den var egentlig rigtig god i længden. Den startede klokken 11 om aftenen, og klokken 7:30 om morgenen, der var min pige født. Og jeg fik ret hurtigt korte vejer. Så i 3 timer, der gik jeg fra den første V til, at der var 2-3 minutter mellem V'erne. Og der brugte jeg rigtig meget den korte cykelprofylakse, vejrtrækning, for at holde dem stangen. Jeg var overrasket over, hvor hurtigt de kom efter hinanden. Altså hvor hurtigt det egentlig gik fra, at den første kom, til at tænke, okay, det her, det var så et V, til at jeg havde brug for den der vejrtrækning. Altså det gik meget, meget hurtigt. Fra den første til de korte, altså mellem, der var korte mellem dem. Og så ringede vi til hospitalet, og de sagde, at de synes, jeg skulle blive hjemme en time mere, fordi de synes de kunne høre på mig, at det kunne jeg klare. Så efter 3 kvarter, der tænkte jeg, nej, nu er der 1,5 minutter imellem, og nu skal vi afsted. Der synes jeg, at nu var det begyndt at blive der, hvor jeg godt ville have nogen til at kigge på mig. Og inden vi fik pakket, så var der gået alligevel en god halv time. Og det var meget snevejr, så turen derind, den var hård. Det var bumlede sneveje, så den var lidt hård. Og så i bilen, der begyndte jeg at få pressetrang. Og jeg vidste jo ikke, hvor langt jeg var åbnet. Så jeg brugte bare den hurtige vejrtrækning, fordi jeg vidste godt, at jeg må i hvert fald ikke presse. Og det var egentlig det, som jeg husker som det værste. Det var det der med, at jeg havde lyst til at presse, og det skulle jeg ikke. Så jeg brugte vejrtrækningsteknikken, og den holdt mig faktisk ret godt. Jeg fandt ud af på et tidspunkt, der kunne jeg ligesom sådan fokusere et punkt mellem øjnene. Så når jeg trak vejret, den hurtige, så var det ligesom om, jeg kunne lave sådan en klade i mit solar plexus, så mit underliv ligesom blev en ekstern ting, og så hele mit fokus, det sad mellem øjnene. Og det kunne jeg ved hver 3. V eller sådan noget, lykkedes det mig at gøre det, og så var jeg... Det var rigtig fedt, fordi at, så var der ikke nogen kontakt. Jeg kunne godt mærke det stadigvæk, men der var ligesom ikke nogen kontakt, så jeg kunne sådan styre det fuldstændig. Og da vi så kom til sygehuset, så blev jeg undersøgt, og jeg var 6 cm åben. Så det var jo pænt. Jeg skulle i hvert fald ikke hjem igen. Og så fik jeg lov at komme i brusebad, og det var rigtig dejligt, og jeg brugte stadigvæk vejrtrækning. Den brugte jeg hele tiden, mest den hurtige. Og vores jordmor, hun sagde mig det samme, da hun hørte den, at det var virkelig en god teknik, og jeg blev jo sådan helt stolt over det, altså fordi tænkte man, så er man på rette vej, og det er godt, at hun synes, at det her, det fungerer. Så blev vi også tilbudt at komme i vand, altså i kar, og det havde jeg ikke specifikt noget ønske om, men jeg tænkte, det kunne da også være meget rart at prøve. Så jeg fik heller ikke noget at lave med mænd, for det er bedst. Men så da vi var inde på fødestuen, og jeg kørte bare min vejrtrækning, og jeg stod op og lænede mig op af sengen. Hun opfordrede mig også til at bruge tyngdekraften, og at det var godt, hvis jeg kunne gå rundt. Så det gjorde jeg. Jeg gik rundt, og så stod jeg op af sengen, når det var, at V'erne kom. Og på et tidspunkt så sagde hun til mig, om vi ikke bare skulle droppe det kar, fordi hun synes, det kørte så godt, og det kan jo nogle gange godt stoppe lidt V'erne, eller altså bare sådan ligesom sænke det hele lidt, og fordi det kørte så tjept egentlig, og jeg tror hun syntes, at jeg virkede som om, og Jakob, min kæreste, virkede som om, vi havde fuldstændig styr på det. Så det synes hun var bedre, og så tænker jeg, det er også, hvis hun mener det, så er det også fint, fordi at vi skal jo bare have det her barn ud. Så det fortsatte vi på den måde. Og jeg stod op hele vejen igennem. Jeg blev undersøgt et par gange på sengen, og på et tidspunkt, da jeg var 8 cm åbnet, så sagde hun, at jeg var så blød, så om ikke hun lige skulle hjælpe med at lempe hovedet forbi livmoderhalsen. Fordi så kunne vi fremrykke det lidt. Og så skulle jeg bare lige presse under næste V. Og det gjorde vi så, og derfor så kom det... så blev det fremrykket lidt. Og så sagde hun, at hun synes i virkeligheden bare, at jeg skulle lytte til min krop. Og når det var, jeg fik pressetrang, det var så efter, at hovedet var kommet ud på den anden side af livmoderen, så måtte jeg egentlig godt presse. Og det var jo så egentlig en befrielse, fordi det værste ved min fødsel, det var den der pressetrang, som jeg skulle stænge hele tiden. Så efter jeg måtte presse, så var det jo egentlig, altså så fik man ligesom lov at gøre det, som ens krop fortalte en, at den havde lyst til.
Og så den første rigtige, hvor jeg sådan kunne mærke, at nu kommer hovedet, der var jeg faktisk ude på toilettet. Hun sendte mig ud på toilettet, det synes hun, jeg skulle. Og så derude, så kunne jeg godt mærke, nej, nu er der noget, der er lidt mere end bare en vej. Nu er der vist et hoved, der er ved at komme. Så ind på stuen igen, og så gik fødslen sådan, altså rimelig hurtigt derfra, hvor jeg var presset. Men jeg flere gange var jeg sådan, nej, nu kommer hovedet, og så smuttede det jo lige op igen, men i virkeligheden var det jo godt, fordi så udvidede jeg mig langsomt. Og jeg havde ikke nogen sprækninger eller noget som helst efter.